babymos. Så er vi jo rykket ud i køkkenet i Forza på Arts køkken, fordi vi har lavet sådan en challenge, hvor vi spiller FIFA mod hinanden. Og den er jeg jo selvfølgelig. On for. Det går simpelthen ud på, at vi har de her forskellige ting her. De var alle sammen blandet ind i en kæmpe pulje. Men det er i hvert fald det, Nikolaj han har været så heldig at skulle drikke. Den til piskefløde. Selvfølgelig noget China soja. Så er der noget lasagne på en dåse. Så er Nikolajs livret og ret. Og så er der selvfølgelig rose og tomater. Her er lige en pulje her. Der er nogle... Der er selvfølgelig nogle sylteagurker. Der er nogle creme fraiche her. Det mener jeg jo ved at blive lidt tynd. Pålægchokolade. Så er der sådan en blå øl her. Og en tor. Den er sikkert Storby. 1, 2. Lad os komme i gang. Ja, jeg tror vi starter med at lave din tur. Frækt. Laver du den? Så laver din. Yes, lad os sige det. Yes. Det er dejligt. Fløde her. Ja. Til at give det sådan en rigtig flot farve, så har vi det her China sauce. Det skal bare deri. Bare godt med China sauce i den her. Bare godt med China sauce i den her fløde her. Det giver en god smag. Ja, så har vi noget lasagne til babyer. Lasagne. Må jeg ikke bare spise det? Nej, det er det. Kommer den igen. Ja, Dejligt at have dig tilbage. Ja, tak fordi jeg må være her. Jeg skulle lige ud og finde skægt. Og vi skal lige huske en ting. Tusind tak for de 460 likes her på vores nye side. Bare et bil. Gå ind og like, hvis I kan like. Gå ind og like, hvis I kan like. Så har jeg også været fra det. Så skal vi bare have en helt makrel andet. Nej, det gør du ikke. Tak. Nej, jeg er sød med dig. Værsgo, du slipper. Tak. Det var nok med den. Så skal jeg lige over til min blender herovre. Fordi så er det jo ellers bare at komme i gang jo. Så er vi kommet til det spændende. Det ser simpelthen sådan her ud. Dejlig tyk blanding. Min tur. Det skal nok blive godt der. Ja, vi starter sgu med noget dejligt cream freeze. Du venter lige en ny ske. Hvis du vil, må du gerne putte en ekstra skive i. Fedt. Jeg er vild med creme fraiche. Ja, selvfølgelig. Sylteagurker. Dejligt pålægchokolade. Skal jeg ske med. Masser af det, tak. Bløn. Tag lige lort på det.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Sylte og guld og bajer. Der er ikke nogen grund til at trække tid nu. Nå, skål! Hvorfor tænkte vi ikke på at tage noget vand med ud eller sådan noget? Eventuelt. Jeg skal egentlig brække oliven. Så er det jo godt at have en kold chokolade til at få den der smag, ikke? Ja, synes jeg. Hvis der kommer mange likes på den her. 120. Kommer 120 likes på den her video, så laver vi en ny sindssyg challenge. Meget dagen. Skriv endelig i kommentarer, hvad vi skal lave. Gerne komme med forslag. Du må gerne være klap. Du må også gerne være sjov. Den med flest likes laver vi. Ja. Tag en ven. Få mig en like, så vi laver en ny. Gå ind og like, hvis I kan like. Tak for i dag. Vi ses. Du står slet ikke langt nok inde.